Valg i Søllerød. Der har lige været kommunalvalg, og vi har udspurgt 100 mennesker i Søllerød, hvad de stemte. Stemmerne fordelte sig sådan. Partiernes navne var Enhedslisten, Venstre og de Konservative. Enhedslisten fik 10 stemmer, Venstre fik 60 stemmer, og de Konservative fik 30 stemmer. Lav et cirkeldiagram i procent over stemmernes fordeling i Søllerød. Vi vil løse opgaven sådan, at vi starter med at sige, hvilken opgave det er, og det er opgave 1. Så vil vi lave en opgaveformulering, som hedder cirkeldiagram over fordeling af stemmer. Så vil vi løse opgaven ved at lave en mellemregning til at starte med. Og den mellemregning gør vi ved, at vi tager de 100 mennesker, og så ganger vi det med 100 for at finde 1%. Dividerer vi med 100 for at finde 1%, og det er lige 1. Og så ganger vi den ene procent med antal stemmer, der var. Så tager vi for eksempel Enhedslisten 10 stemmer, og det er lige så 10. Og derfor er det 10%. Nu ved vi, hvad 1% er, så vi kan bare skrive 1 og gange med de næste stemmer, som er 60%, som er 60. Og det er lige med 60%. Så tager vi 1% igen, ganger det med 30, som er de antal stemmer, de konservative fik. Og det er lige med 30%. Så for at indsætte et cirkeldiagram, så markerer vi alle procenterne, går op i indsæt, og så trykker vi på cirkel. Og så tager vi en af cirkeldiagrammerne. Nu har vi vores cirkeldiagram, som viser hvor mange der stemte på hvad. Og man kan se, at det blå felt, det er Enhedslisten, som havde 10%. Og det grønne felt, det er de konservative, som havde 30 stemmer, eller 30%. Og det røde, det er Venstre, som havde 60% og 60 stemmer. Nu har vi løst opgaven.